Og vi begynder med en heldig mand, Morten Bøje, overlevende fra skibsforliset i Østersøen forleden. Han havde både livskraften og selvironien i behold, da han i dag mødte pressen. Sådan så det ud, da Morten Bøje onsdag morgen mirakuløst blev reddet efter 6 timer ombord på en punkteret redningsbåd i Østersøen. Her er han på vej i sikkerhed. I dag stod den 28-årige dansker så frem for den danske presse og fortalte om sine oplevelser. Jeg gik i seng og kunne ikke sove, fordi båden vippede fra side til side. Og det, jeg har ligget der i en times tid, vil jeg tro. Og lige pludselig så hører jeg en kraftig lyd, sådan en dum lyd, af, nærmest som en trok eller en stor tinge. Så jeg tænkte faktisk på en trok det øjeblik, der kurede fra den ene side, fra den anden side af båden, hvor vi lå, og så over i vores side, og så gjorde, at jeg lige pludselig lå med hovedet 30-40 grader nedad. Og jeg vågnede jo ikke ved det, for jeg var vågen, men jeg tænkte, det var ikke så godt. Morten Bøje hjælper sin rejsefælle ud af kahytten, og sammen baner de sig ud i det fri gennem glasskov og panikslagende mennesker. Jeg havde så fået min redningsvest på. Jeg stod der på siden af skibet og kunne se skorstenen foran mig langsomt gå ned i vandet. Og jeg hørte nogen, der sagde, nu synker vi. Og det gjorde vi. Men jeg prøvede. Jeg gik sådan set ud i vandet. Man behøvede ikke at springe. Man kunne bare gå ud af siden af skibet, og så kom man ud i havet. De næste 6 timer tilbringer Morten Bøje sammen med 16 andre på en redningsbåd, der vender bunden i vejret og desuden er punkteret. Af de 16 overlever 6. Jeg stod op i den her punkterede, omvendte gummibåd, som en skipper nærmest. Og fik blæst og kulde og havl og regn og kæmpe bølger i hovedet, men jeg følte, det holdt mig friskt. Jeg talte med mig selv, og jeg var sikker på, at jeg ville overleve. Jeg var ikke et sekund i tvivl om, at jeg ville overleve. Og jeg stod og sagde, Frederikke, jeg elsker dig hele tiden. Og det var helt klart for mig, at jeg kunne ikke dø. Altså det kunne ikke. Altså tiden var ikke inde til at dø, fordi det ville altså være alt for usmart. Endelig onsdag morgen bragte en helikopter Morten Bøje til Åland. Vi vidste ikke før, at der var den her lille ø mellem Finland og Sverige, der hedder Åland. Og jeg lover jer for, at der er utrolig mange søde mennesker. De er vist kun 24.000. Men der er fantastisk mange søde mennesker på den ø. Psykologer og læger og sygeplejersker. Og det vil jeg gerne. Jeg vil gerne hilse dem mange gange. Alle dem også. Den frømand, der kom ned til os. Og alle dem, der har sprunget det vand frivilligt for at redde os. Ja, og vi vender tilbage til Morten Bøje og hans beretning i TV-avisen kl. 21.